Yes, god onsdag. Min internetforbindelse er nærmest 100 gange langsommere end normalt, så jeg tror simpelthen, at det er bedre at simpelthen lukke lige gennem teksten på mit video. Og så lukke computeren. Og så lukke modem, og så starte det op igen forfra, fordi det her kommer til at tage, jeg har en anden dampmaskine, en video af en dampmaskine. Så må lige prøve at lukke den ned. Nu skete der da en mærkelig, fordi jeg har søvndrukket om morgenen, og så sidder jeg og klikker på. Lad os annullere upload, fordi det kommer til at tage mange, mange timer bare at uploade noget, der tager 10 minutter slet. Jeg vil nok også bare lukke, prøve at lukke, hvad med sletten? Så luk computeren. Luk den. Og lukker her til på dvale. Slummer computeren. Og lukker mit internetmodem. Sådan der, må lige lade det lukke ned. Men så lad os lave en anden video, hvor vi laver morgenmad.